Mit navn er Mathilde, a.k.a. Shusk, og jeg begyndte at rappe under coronanedlukningen. Du tunede ind på et track, der så beskidt, at jeg må røre min knyt, imens jeg skriver min lyrik sort på hvidt. This is where the magic happens. Jeg er gået i gang med at rap, og det er noget, jeg har startet med at gøre under corona, fordi jeg kedede mig. Og så opstod det faktisk ved, at jeg var til en koncert med Magdi Coyne. Og så tror jeg bare, fordi det var den eneste fede oplevelse, jeg havde hele sidste år, så gjorde den så meget ekstra indtryk, at dengang jeg kom hjem, havde jeg brug for at forlænge den følelse. Og det kunne jeg ligesom gøre ved selv at gå i gang med og dyrke rappen. Så det var ret tilfældigt, det opstod på den måde. Det er sjovt, mand som dig, der ellers er så glad for bøger, river syv kapitler ud, det mennesker bænden stadig kører. Jeg har aldrig arbejdet med musik før, overhovedet, faktisk. Jeg tror, det eneste instrument, jeg nogensinde har spillet på, det er det der franskbrød, som man får i musiktimerne, hvis man ikke kan finde ud af musik. Første raps, jeg har lavet, de handlede om corona og hvor lort det er. I jul, der havde jeg bestilt en pakke fra GLS, som de ikke kunne finde ud af at levere, så blev jeg bare pisse sur, og så skrev jeg en rap om det. GLS, har I sat mig på en blacklist? Man skulle fandme tro det med den måde, jeg aldrig leverer. Har aldrig fået et stort service til at fungere. Jeg har ryddet alle planer fra 8 til 4. Det jeg så gjorde, det var, at jeg optog mig selv, da jeg sådan havde nået et niveau, jeg tænkte, nu er det sådan okay hæderligt. Og så fandt jeg en gruppe på Facebook, hvor jeg delte den. En gruppe for rapper. Folk var mega søde og kom med en masse gode råd til, hvordan jeg kunne blive en bedre rapper, og så gik jeg ellers bare i gang med at arbejde med de ting sådan en efter en, og så blev jeg ved med at poste de her videoer. Jamen, det her, det er Dansk Rap og Beats-gruppen på Facebook, hvor det hele startede. I dag er der gået 60 dage fra den dag, jeg tog et valg om at rappe, og jeg fik smag på at smide ord sammen med rytme og musik. Drømmen med rappen er... jeg tror, sådan som jeg ser det, så er det et eventyr, jeg ikke kan sige nej til. Det er ikke sådan, at jeg har en eller anden end goal, at jeg skal stå på orange scene om et år. Selvfølgelig, det kunne være fedt at få lov til at komme ud og spille og få nogle mega fede oplevelser. Det er egentlig også meget det, jeg sådan lægger i det. Men det er ikke, fordi jeg sådan har en eller anden strategi for, at jeg skal nå det og det inden den og den dato. Jeg ser, hvor det tager mig hen og nyder rejsen hele vejen igennem, fordi det er virkelig fedt. Se det flotte farvespil. 60 dage, der er gået 60 dage.